Nåede du heller ikke det første tog? Jo jo, jeg får bilen her senere i dag. Hvad? Vi ses, Sasha. Sara. Og nu går vi til dagens lektie. Sig mig, det er ikke lidt ting, der kommer, unge dame. Sasha. Man skal ikke græde over spildt mælk. Ja, Sara. Hvad? Lige meget. Nej, undskyld, Sara. Jeg har lavet en fejl. Jeg kommer til at bytte om på testen. Her. Værsgo. Hej, Sara. Hej. Hvem ved, om du fandt noget, du slidt? Åh, jo. Vi ses, Sara. Det er overhovedet ikke, jeg sagde det godt. Jeg kan ikke se, så dumt. Så er det de der ære, jo. Så er de rettet. Vi små. Ses. Fisk. Og så Hey Sara, skal du have et lift? Ja, det vil jeg egentlig gerne. Tak fordi du gad at køre mig hjem. Det var så lidt. Har du travlt? Nej, ikke rigtigt. Vil du med ind og have en kop kaffe? Ja, det kunne du vel lige. So sit back and relax, boy. 'Cause after tonight.